Her der har vi en hver drøm til et, til et moderne hjem. Ja. En 2-in-1 støvsuger, ja, som kan bruges som håndholdt støvsuger. Super smart. Der er en masse tilbehør til, som jeg vil vise, hvor nemt det er med, ja. Med små størrelser og andet at få gjort rent derhjemme. Ja, men det er godt. Og så er det også en støvsuger, som simpelthen bare får sat en stang på. Man tænder, og så har den selvfølgelig selvjustering i forhold til, hvor meget den suger. Ja. Så når man kører på den almindelige gulv, så kan man ikke mærke til, ved du hvad, den tager havregrynene. Ja. Kører man op på et gulvtæppe, så vil den afhængig af gulvtæppetype faktisk justere, så den tager det hele selv. Ja. Man skal ikke selv ned og justere... Nej, man skal ikke justere noget som helst. Det gør den for dig. Ja. Det kan tyskerne altså, når de bruger deres ingeniører til at lave det. Ja, men det er fedt. Den er nem at tømme, den er nem at rense. Og så er det simpelthen så nemt, så når man lige tænker, nu har jeg en lille dreng derhjemme, Nora på 4 år. Han sviner lidt, når han kører bil sammen med sin far. Så derfor så følger der til den her, sådan en lækker slange. Mm. Sådan så, når man skal gøre rent ud i bilen, så i stedet for at finde et stik, så tænder man, så lægger man den faktisk bare. Ej, hvor smart. Og så tager man lige og støvsuger i sådan en autostol, så den bliver helt, for der kan helt godt rent. Komme en masse gris der. Det kan der. Det er ikke altid, den er heldig, så man ikke spiser i bilen, så derfor så skal det kunne gøres rent. Præcis. På karkæren, der har man også mulighed for at sætte ladestanderen op i væg, i stedet for at sætte ledningen direkte i støvsugeren. Der får man 2 funktioner. Enten kan man trække ud, så har man hele dueflexen med ud, klar til at gøre rent. Hvis nu man tænker, ej, ved du hvad, jeg skal faktisk kun have den lille, så trækker man bare op, okay, og så har man faktisk den lille del. Ej, det er smart. Når man så skal gøre støvsugeren ren, så er det også dejligt nemt. Ja. Der klikker du bare over skraldespanden. Skal man have lidt større nuller med ud? Det sker jo, hvis ikke man støvsuger hver dag. Ja. Så er det nemt at tage ud, når man så skal gøre den her ren. Ja. Så sidder der lige her en knap, en lille børste. Ej. Og så er det simpelthen så dejligt nemt, at man lige kan stå og børste den ren. For når man gør sin støvsuger ren, så holder den også længere. Sådan. Rigtig godt tip. Det er simpelthen noget af det bedste i en husstand, det her. Ja. Man slipper for at lede efter en ledning, hver gang man skal gøre rent. Yes, det kender jeg meget godt til. Det er altid det der med at finde stikket her. Ja, der er som en batteri. Den kører op til 55 minutter. Den er nem at gøre rent. Den filtrerer fantastisk. Og det er bare en rigtig, rigtig, rigtig god støvsuger. Det bliver ikke nemmere. Det gør det overhovedet Nej. Ikke.